Det her, det er før, inden vi laver en mountainbike-bane med de her tools. Kommer ind til, så der er 6 tools i alt. Og så skal vi bare lave en bane her, fjerne bladene og sådan. Det er sådan lidt bare. Ja, så ja, det er det. Så before og så. Og det her, det er sådan, efter vi sådan har... Fjernet bladene? Ja. Og nu kommer, når banen er færdig. Nej, mus! Nej! Nå, vi ses senere. Ja. Vi skal bare lige sige cirka en time der, og så har vi lavet bakke, sådan en bakke, kan du så er det sådan lidt pumps, og så laver vi det sving op i den her. Det er et og så, ja. Det tog lidt tid at lave, så ja. Ja, vi måtte ikke lave mere. Jo, kun med gren. Ja, men det kan vi ikke gøre det. Men nu får I lige resultatet. Vent, ja. Skal vi... Chris, må jeg teste den? Hvordan er der blad? Snakker vi ikke om. Må jeg godt teste den? Nej. De wear dem. Jeg håber, I har set den anden video, jeg sådan har lagt op lidt før, fordi...